Brian. Ja. Vi skal altså tage i gang nu. Nå, okay. Hej og velkommen til Brian Tester episode 1. I dag har jeg fået lov af min helt egen mor til at teste parken sammen med min aller bedste ven, socialforvalter og pædagog. Ja, så skal jeg sige hej. Hej. Ja, han hedder Arno, og sig lige hej igen, Arno. Vi kan ikke høre dig. Hej. Okay, så skal vi i gang nu. Så det bliver rigtig spændende at teste parken i dag. Brian, vent lige. Du skal lige huske at sige til din mor, at hun skal overføre de 500 ekstra, for jeg tager med til det her, ikke? Skal hun have ekstra? Altså, det koster jo penge. Jeg tager jo ikke gratis med dig for sjov skyld, ikke? Okay, kom. Brian, vent lige. Brian. Hvad er der? Du skal lige vælge, hvor mange forlystelser, eller vælge 3 forlystelser, du må prøve. Jeg vil prøve med alle sammen. Jamen, tør du godt med det? Ja! Okay, så kan vi godt, men så skal du også lige huske at sige til din mor, at det er 1000 kroner, ikke? Det koster jo ekstra i timeløn, hvis det alle forlystelserne tager jo længere tid, okay? 1000? Ja, det koster dyrt, altså. Er det ikke mange penge? Altså, du skal ikke tilbringe tiden sammen med dig. Gratis jo. Okay. Okay, det skal jeg nok sige. Hej, velkommen tilbage til Brian Tester. Nu er vi her ved Fantatunen i Dyrehave. Så vi er der faktisk næsten. Vi har faktisk kørt over 1000 kilometer. Så nu er vi der faktisk. Brian, vi har kørt 2 kilometer. Fuck dig, nu går vi videre. Kom. Vi skal have vores løbehjul. Vi skal igennem skoven, det er sådan 2 kilometer. Du sagde, at vi kunne køre igennem skoven. Der er lort over det hele. Jamen prøv at det var dig, der planlagde, at vi skulle køre på løbehjul. Du sagde, at vi godt kunne køre igennem det her. Fuck dig. Jeg gider ikke køre mere. Altså, prøv at høre, vi er der næsten. Hold kæft. Altså, ved du hvor langt vi har kørt? Altså, Det vi er sket nu, ikke? Der vi har kørt cirka 100 milliarder kilometer siden Fantatunen. Fantatunen, og den ligger lige derhen. 100 meter væk, altså. Nu må du lige tage at styre dig. Kom nu. Det er 100 milliarder. Nej, vi er der næsten, ikke? Okay, du får en is, hvis du kommer med den. Okay, så kom. Ja, godt. Kom. Det er fucking Vikingborg. Ej, det er altså bare et udhulet træ. You shall not pass. Skal vi... Fuck dig. Er det en fuglerød, der er derinde? Hvad? Jeg ved det ikke. Nej, nu skal du lige ind og røre den, ikke? Vi skal noget med at vise til din mor i vloggen. Ja. Hvorfor filmer du overhovedet? Nå, så går vi videre. Det jeg skal nu, det er... Jeg gider ikke at gå mere. Nej, vi skal også lidt mere derhen. Hvorfor filmer du mig? Altså, du bedte mig selv hjemmefra, om jeg vil. Du skal ikke sige det her. Stop videoen. Stop videoen. Jeg gider ikke. Du skal ikke sige det. Ej nu. Vi er her nu, Arne. Ja, det er rigtigt. Vi er her nu. Så er vi også kommet til det stadie, hvor Arne han skal give mig en is. Nej, prøv at høre. Det er først efter, du har prøvet, at du spiser med nummer 3. Fuck dig, Arne. Vi skal ikke nu. Hej, så er vi sådan inde i bakken. Og vi har fået sådan vigtigt ben på. Det er turban. Og så skal vi skal ind og prøve, hvad det bliver drengerøv. Så er vi så kommet hertil, hvor man kan sådan gå, hvor man ikke rigtig skal gå, fordi det bare sådan skævt over det hele. Og det er sjovt, er det ikke, Arno? Ja, det er fint. Så skal vi op. Ej, prøv at se, Arno. Se, der er klaver og sådan noget. Det virker. Arno, det er jo hyggeligt. Ej, kom nu, vi kan godt komme igennem. Og her er noget Skal noget der, kom, vi skal videre. Kom nu. Skal jeg? Ja, kom nu. Nu er vi herinde, kan du ikke blive vand? Arno, det er jo ikke. Sæt mig. Du skal på rutsjebanen fra Mjøsene. Kom da, jeg får lige være i dig. Ret lille rør, kom så. Kan du ikke gå først? Nej, du går først, kom så. Arne. Jeg tør ikke. Okay, jeg skal nok. Det var ikke sjovt. Kom, jeg skal videre. Ej, jeg sagde det. Det var ikke rart. Skal vi ikke prøve musen? Det kan vi godt. Men vi skal også prøve nogle af de vilde senere. Ja, at musen er også vildt. Det skal være mega drækkerøv. Okay.
Habitatet nu, det er, jeg var for høj til at prøve musen, så jeg kunne ikke prøve det alligevel. Det passer ikke. Jo. Det skal du ikke sige, okay? Det gjorde jeg altså. Hold bare op. Nå, men nu skal vi prøve den der store ting der. Jeg tør altså ikke, jeg tør. Du skal gøre det. Fuck nej. Prøv en til. Gør jeg? Ja. Så vil jeg gerne. Sker det endelig? Jeg tror så ikke helt, jeg tør. Kan I godt komme ud? Nej, nu sidder du altså, du kører i den. Nej, jeg tør ikke. Jeg vil ud.